Hej allesammen, og velkommen til denne video. Mit navn er Christian, og det her er Christians film. Jeg lavede nogle ting, og så ville jeg klippe det baglæns, og så ville jeg se, hvor fucked up det kommer til at se ud. Jeg har optaget det lidt sådan for skudt, og nu har jeg også optaget på min mobil, så det er ikke særlig god kvalitet i forhold til det andet. Jeg eksperimenterer bare lige med det. Jeg må prøve at give mig feedback på, hvad jeg kunne lave anderledes. Men håber, I har det godt, og der kommer snart et video om, hvorfor jeg har været inaktiv i så lang tid. Og jeg begynder snart på erhvervsuddannelse. Jeg håber, I nyder videoen. What we do here is go back.